Hej og velkommen til BSD Bros. BSD Bros serveren faktisk. Det står der også der. Så her, der har vi. Sig hej Kasper. Hej. Han er nok. Okay. Så regler det er, at man ikke må griefe. Man skal respektere admin, ikke stjæle. Det er næsten det samme som griefe. Cheater. Owners ejer dig. så ejer jeg dig, Kasper. Nå nej, det er dig, der ejer mig. Okay. Og så 5. Hav det sjovt. Admin liste. Owner, det er Kasper. Det er ham her. Det er nok. Co-owner, det er mig. Mig. Sexy lady. Okay, jeg er ikke en lady. Og så OP, det er sådan, ham skal vi ikke tage sig. Han er biperson. Han er biperson. BSD Bros er altid admin. Og så det her, det er vores YouTube channel kanal. Det tager vi også ikke af. Ingen har set det. BSD Bros er Katsamaker 1, Humlebi, det er Jonas, Katsamaker, det er Jakob, Kilafe, Skråstrej Magnum, det er mig, jeg hedder Magnum. Fuck, du taler meget. Ja, og Kasper, det er ham her, det er Nop. Så hvad skal vi se først? Den her gang ser vi dit hus først. Okay, jeg elsker mit. Det er en helt ny server, så... Hvad? Fuck det. Jeg skal spise. Jeg står lige stille. Vi filmer ikke mit hus. Jo, jeg vil gerne filme dit hus. Nej, jeg vil. Nej, du vil. Jeg vil. Så kan du vise dem hernede, hvad der er dernede. Ja, okay. Jeg viser lige... Jeg faldt ned i et hul. Ja, det er også det, du skal vise, hvad der er hernede. Ja, hernede der er ledningerne. Det er kontrolpanel til olie. Nå, men jeg skal lige spise. Jeg logger lige. Det her, det er kontrolpanel til... Slå lige mikrofon fra. Næsten alting. Så jeg er en af... Nå, det er... Okay, lige meget. Så går vi lige op. Så gør vi lige sådan her. Og så... Okay. Så går vi lige herind, og det her, det er, hvor han får alt sit brændstof fra sit store oliested. Det kommer vi til. Så går vi ud, og nu kommer vi til det. Det her, det er lamperne, så monsteren bliver væk. Og så her har vi vores olieboreri. Og så her bliver al olien transporteret, og det får energi fra de her solceller og fra noget andet, som jeg ikke helt ved hvad. Jeg har ikke været dernede, mens jeg lavede det. Og så går vi hen til mit hul. Så den der. Tralala. Det er et meget flot hus. Ja, meget flot. Jeg gentager, meget flot. Nej. Her, jeg samler lava op i stedet for, og det gør jeg ikke lige nu, fordi det er drevet solceller. Og så det her, det er bare en lille table, så en køjeseng. Meget nydeligt hus, meget nydeligt. Det er også mig, der har lavet det. Nå. Spawn, det er også mig, der har lavet det. Så nu kommer vi til pluginsene på serveren. Pluginsene på serveren er følgende: WorldGuard, Essential, iColony og hvad var den mere? Locket. Det der med private signs. Så når du sætter et skilt på din kiste, så kan du åbne den. Og så er der WorldGuard og WorldEdit. Eller WorldEdit, det skal I seriøst tjekke ud. Det er mega fedt, hvis I ikke ved, hvad det er. Og så WorldGuard, det er simpelthen sådan, at vi kan beskytte et stort område, så folk ikke kommer og griefer det, fordi det er topnederen. Og det er alt, hvad vi har på serveren lige nu. Og så har vi en hel masse mobs. Så nu har vi lige dræbt en masse. Massakre. Så det var det for den her episode. Bye.